Sina, at han startede med at spare op af sin SU, da han startede med at læse. Jeg skal ikke sige, hvad det var, men det blev nævnt, må jeg sige det sådan. Og den der øsselhed er kommet over ham senere, det ved jeg så ikke helt rigtigt. Eller om det stadig er, fordi han er sparsom. Men at købe en herregård på 8.000 kvadratmeter heroppe i Farum, ikke? For det første, så kræver det lidt sparsomhed, at du kommer til at købe det. Det kræver nogle penge på kistbunden, så man måske har været lidt sparsom. Men det kan jo også godt være, at man har været lidt øsset og bruge så mange penge på sådan dit. Men det er jo nok priserne heroppe. Så hvis jeg havde fundet et dobbelthus i Haslev til den samme. Det kunne da lege lidt af det ud til at penge på det. Så det kunne være, at du har fået sådan til at få Haslev. Der er lige langt fra Farum, der er til fra Haslev. Det vil jeg tro på. Men noget positiv indflydelse har du trods alt haft på ham. Fordi vi har aldrig derhjemme mindes om, at han og Peter har været i køkken. Han har aldrig bevæget sig ud, har aldrig lavet måltid. Noget som helst. Men pludselig så har Peter været på juicekursus. Yes. Og nu står han jo for at lave juice derhjemme hos jer. Og så skal det jo siges, at så kom Peter jo på besøg i Næstved, hvor vi kommer fra. Og så fortalte han jo sin mor om dette vidunderlige instrument, en slow juicer. Og man kunne lave alt muligt mærkelige ting på, og hvem skulle så selvfølgelig også have en slow juicer? Og hvad skal jeg nu hver morgen? Jeg er tørt til at drikke grønkål, spinat, broccoli, så andre mærkelige grøn om morgenen. Tak for det, Peter. Ja, det er da gået fremad, så du laver det nu, ikke? Men Charles, du skal også vide, at Peter er og bliver morstreng. Han har jo aldrig været farstreng. Det har jeg så været klar med de 2 andre. Men det har altid været morstreng, så derfor skal Ulla da også lige have lov til at sige lidt. Så jeg overlader lige ordet lidt til Ulla, og så kan det jo være, at jeg vender tilbage senere. Jeg tror, en kort bemærkning. Som det jeg siger, Peter er morstreng. Og derfor har jeg også valgt, at jeg ikke vil være hård ved ham og afsløre noget om hans fortid. Hvad siger du så? Jeg tror også, at jeg har sagt sådan. Nå. Ja, jeg gjorde faktisk. Men Charles, du skal vide, at jeg har været rigtig glad for, at jeg har måttet låne Peter et par gange her til nogle dykkerrejser. Han er dejlig at rejse sammen med, han er hensynsfuld og opmærksom, og han har passet rigtig godt på sin mor. Og det gælder så både, om det var Egypten eller Malta, eller Halskov færgeleje for den sags skyld, Peter, ikke også? Det har været fint, og det har jeg været rigtig glad for. Og nu hører jeg, at du også skal lære at dykke. Nu er det blevet sagt helst, så er der ikke nogen vej tilbage. Nu har de hørt det alle sammen. Så jeg er helt sikker på, at Peter vil passe lige så godt på dig, som han har gjort på mig. Så det har været rigtig godt at have en af dele oplevelserne sammen med, for der fik jeg jo aldrig med ned. Det er svært nok bare for mig. Vandet, men jeg er ikke nede på bunden. Så tak for loven af ham. Og nu skal I jo så flytte i hus. Og vi har hørt, at der er store planer. Også for haven. Og det bliver efter sigende Peters opgave. Ja. Det gør vi i hvert fald. Og vi tænker ikke, at han når helt så langt det første år. Og vi har lagt mærke til, eller vi har taget lidt hjemmesyltet med, som vi har lagt mærke til. Du har en vis hang til et glas syltet jalapenos og et glas med drueburger. Sådan. Tyrker elsker sylte. Vi har hørt, at du er så glad for dem, at du ikke nænder
og dele det med dine gæster. Hvad? Så når der skal bruge agurker på bordet til gæsterne, så sender du Peter ned i Netto, så kan han købe et par af de der kedelige glas dernede, og så kan gæsterne få dem, og så kan du selv sidde og nippe de gode. Det skal ikke frem gæsterne af her. Jamen nu ved I det, og nu er der nogen til de, der måtte komme. Jeg er nødt til at invitere alle på drueagurker. Nå, så må du selv komme ned og hjælpe med at være med til at syge nogen, hvis der så skal så mange til. Så er der også lidt andet, som vi lige synes, vi vil nævne. Og det er fra nogle af de første fællesbesøg, I havde i Næstved. Det var dengang, at I kom med toget, og så blev I en hel weekend. Det var rigtig herligt. Det var så langt. Ja, der er ingen tvivl om, at du synes, du er kommet på landet. Og vi har også hørt, at din verden, på Sjælland i hvert fald, den stoppede, når du nåede Bonbonland. Så var det til slut. Men sådan er det heldigvis ikke mere. Nej. Du har aldrig været så langt væk før, det? Udover de 20 gange, du har været i bonbon. Når nu I var der en hel weekend, så havde vi jo tid til at gå på torvet om lørdagen. Ja. Og det var dejligt at få noget god pålæg med hjem til frokosten. Og vi stod i kø ved Fiskemanden. Og dem, der stod foran os, de skulle så have 3 pund rødspætter og et halvt pund fiskefrikadeller. Og Charles kiggede på Peter. Hvad sagde de? Og det, de skulle have. Halve og hele pund. Det var vist ikke et københavnsk mål. Og lidt senere, så købte vi brød. Og det blev en 30'er. Og så stod du af. Det var et andet sprog, vi havde derude på landet. Skulle det være med til det? Ja. Nå, nu skal vi ikke blive ved. Chancho er din nu. Og pas rigtig godt på ham. Jeg holder øje. Og Peter, det samme gælder for dig. Pas rigtig, rigtig godt på Chancho. Kan så godt på hinanden. Ja. Så må vi håbe, I får mange gode år sammen. Og så vil jeg jo så bede forsamlingen her om at rejse sig. Og så vil vi lave sådan en lille leve og 3 korte og et langt kort. Peter, Chancho og Peter. Det er jo svært, det her. Det skal man jo lære. Ja. Chancho og Peter, længe leve. Hurra! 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 Og det lange. Hurra! Skål. Skål. Tak. Tillykke. Tak.